Åh, hvad sker der, Dasker? Ja. Hvor vi har tænkt på ting. Vi har lige set hende der, Pia Kærsgaards datter, ind til det der Krasnik-interview. Ja. Hende der Inger Støjberg. Inger Støjberg. Hun har da ordentligt stramt over flygtning, hende der. Ja. Og hun siger, at de, hun skal lade være med at give dem patter og sådan noget. Ja. Det er en helt forkert vinkel, du tager det fra. Ja, man. Vi har en idé til dig, hvis du ikke vil have flygtning til at komme til Danmark. Ja. Ved du, hvad du skal gøre? Bare send dem vejrudsigten for den her uge. Ja, det er helt flækket, jo. Ja. Det regner sådan noget, trupperegner sådan noget. Så jeg sværger, folk de kigger til noget. Så kommer de ikke. Er du galt? Det kan godt være, de giver mig en million, men jeg gider ikke det der hatter værd, mand. Nej. Inger Støjberg, tjør dig lige sammen. Læs lige på din lektion sådan noget. Tjør dig sammen. Ja, derfor kan vi ses. Ja.